ned, pres ned og gør klar til at gå hurtigt ind i hypnose. Pres, pres, pres. Og så der. Glid helt ned i pæn, lidt afslappet, vel ved afslappethed. Nærmest som du synker. Er du klar til at gå i hypnose? Helt sikkert. Altid. Så lummer lige din venstre hånd her. Og bare giv dig selv noget til at slappe helt af i den. Og gør klar til at gå ned i dyb hypnose. Tag en dyb vejrtrækning helt ned. Og så der direkte tilbage. 10 gange dybere, 10 gange længere ned. Helt ned. Ja, lige præcis. Som du synker og smelter ned i behageligt lidt afslappet. Vel være afslappet. 10 gange dybere, 10 gange længere ned. Hvordan ser hun ud nu? Første indtryk, der kommer. Tryk. Ja. Er det okay? Mm. Godt. Om lidt så vil jeg prikke dig på panden, så vil jeg skifte over til den yngre dig. Dig er 4 år. Der. Hvordan har du det? Er alt okay? Mm. Er for dig i livet 3, 2, og når jeg når 1, vil du kunne åbne øjnene op, og det vil være, som de er blevet badet i en kilde med frisk vand, med et stort smil på læben på 1. Velkommen tilbage. Tak. Sig, jeg har det godt. Jeg har det strålende. Altid. Endnu bedre. Hvordan var det? Det er mærkeligt. Ja. Det er meget mærkeligt. Har du tænkt over de situationer? Altså, det har jeg. Yeah. Det er også det, der er mærkeligt ved det, fordi jeg ved jo godt, at de er der, ikke også? Ja. Men jeg vidste ikke, at det var dem, jeg helst ville tilbage til. Nej. Velkommen tilbage. Tak. Hvordan var det? Det var en hel rejse. Ja. Det var rigtig spændende. Det kom lidt bag på mig, at vi kom så langt tilbage i tiden. Ja. Og helt vildt forløsende at tale med min far om de der ting der. Godt. Det var virkelig rart. Og meget stærk fornemmelse af det der med fingeren. Med ja. Prikken i den der finger der. Ja. Det har jeg virkelig en fornemmelse af, at jeg kan bruge til noget. Godt. Rigtig meget. Altid også.